Ja, hallo, er det hos B-skubbercentralen? Ja, det kan du lige tro, det er. Hvad er det problem? Jo, det er fordi, at når jeg nogle gange jeg kommer hjem om eftermiddagen, og efter en hård dags grisefarmning, så vil jeg jo gerne hygge mig lidt med mig og hånden her, så ja. Men jeg har sgu lidt problemer med at få den helt op, så det er lidt irriterende. Ja, men kan du beskrive dit problem lidt nærmere? Jeg skal høre nogle detaljer og sådan, før jeg kan rådgive dig ordentligt. Jo, men når jeg presser hånden op, så vil den simpelthen bare ikke op i numsenhul og tarmene. Det er sgu lidt pisse irriterende, mand. Jeg får bare lyst til at blive sur over alt på alt muligt, så du ved godt, så det er jo et pisse stort problem, så du ved. Nå ja, det lyder da som noget creme eller et eller andet, du skal bruge der til det. Det lige et øjeblik, så skal jeg lige se, om vi har noget på lageret. Nå, men hvilke forskellige ting og produkter har du så prøvet med? Og det er forskellige ting. Det har været smør, og det har været vingummisaft, og det har været æblesaft, og æblejuice, og barberskum, og barbersprit. Jeg har sgu prøvet næsten det med alt, jeg kan få fat i. Ja. Simpelthen bare alt, også min mors øjne. Ja, men jeg ved sådan noget øjenkrogssaft der, det kan være rigtig godt, men hvis ikke det virker, så har vi sådan noget rigtig tykflydende creme her, som du kan bruge eventuelt. Jeg ved ikke om det eventuelt kunne være noget. Det lyder rigtig effektivt. Jeg kunne virkelig godt bruge sådan noget, når jeg kommer hjem, fordi jeg er jo sgu lidt træt, når jeg skubber så meget bag på krisen, så det kommer helt op i munden på dem. Så det må jeg have fat i sådan noget, fordi jeg er jo lidt træt efter det b-skubning der på krisen, ja. Nå, jamen ja, det kan vi da godt. Jeg ved ikke med røvskæg, det er jo sådan lidt afhængigt af, hvor meget man har, og hvordan cremen det skal være. Jeg ved ikke, hvor langt det er. Altså, er det sådan, at du har shorts på, at så man kan se det nede der, hvor shortsene de holder op, eller hvor langt er det? Jo, men det vil jo sige sådan, som jeg vil sige her, det er jo cirka, ja, 30 cm lang, så det er cirka dernede ved buksekanten, ved knæene og sådan noget, så den er jo fint nok. Ja, men det er jo også rigtig flot, når det er sådan ligesom, det hår der, det kravler op af ryggen op og bliver endnu længere, så der er det oppe i en halv meter stykket, så det er dejligt saftigt og lus og erotikøn. Ja, men nu vi taler om emnet, så vil jeg gerne lige vide, om I skulle have en shampoo af en slags, fordi sådan lidt trænger jeg til, efter jeg jo begynder at blive lidt snavsende nede. Så, eller en balsam eller noget, I kunne få vej af. Ja, men vi har både shampoo og balsam, hvis det er det. Vi har sådan noget specielt balsam, som gør det blødt og smidigt, så man rigtig kan, så det ikke er i vejen, når man skal have hånd og fingre og pølser og hvad man nu ellers stikker derop, ikke? Ja, det lyder da fuldstændig fantastisk, men det er jo begyndt at blive lidt snavset. Jeg vil jo sige, det er omkring, der er sgu nogle dinglerreps rundt i det, så jeg har brug for det. Så det vil jeg sætte pris på. Ja, men så sender vi også det med i pakken, så får du både shampoo og det hele med der, du ved, ikke? Og så, men forresten, du skulle også lige vælge en creme, du også skulle have med, det får du gratis med. Der er lidt af hvert at vælge imellem. Der er både tykflydende og hvid og brun og sort og alle mulige forskellige slags cremer. Jeg ved ikke, hvilken en du gerne vil have. Jo, men jeg kunne godt tænke mig sådan en creme, sådan en mix, hvis du har sådan en mix. Det så jeg altid på en film, eller en butik. Der var 2 creme med, sådan en tykflydende og en tyndflydende, og så var der en film med, hvordan man skulle gøre sådan noget. Så det skulle ikke være sådan, at de havde nogle film, man lige kunne blive guidet af, sådan. Det kunne være rigtig hyggeligt, så man lige kunne sidde en aften og kigge, hvordan de professionelle gør det. Sådan nogle kendte eller sådan noget, hvis det kunne være sådan noget. Ja, men vi har en film, som hedder Op i prutten med Cerutten, hvor der er en stram, militant læderbøsse, som viser, hvordan man med sådan en cerut der lige kan føre den og udvide hullet der. Nej, men det lyder jo fantastisk hyggeligt, sådan en film. Det er jo lige det, jeg står og mangler. Nej, det må du altså virkelig godt sende med, så lægger jeg lige 500.000 mere med i prisen, hvis det skulle være det. Kunne det ske sådan noget? Ja, men det skal vi bare aftale så. Du er sikker på, at du ikke vil have mere? Vi har legetøj og bukser, latex ting og sådan noget. Jeg ved ikke, og kæder og sådan noget. Jeg ved ikke, om der er noget, du vil have der. Og der er måske altid lige en gang imellem, hvor jeg har haft lyst til at få mig en rusten læderkæde og nogle håndjern, sådan nogle rigtig stramme håndjern, der gør rigtig ondt, sådan, du ved. Så det.
Ja, men så sender vi bare det med os. Jeg ved ikke, hvad er din adresse? Det er Bæskovvej 88 14. Det er sådan en ret kendt vej faktisk. Der er mange, der kommer. Det er sådan lidt en halv Istergade, hvor man lige kommer og skubber lidt bæg en gang imellem om aftenen, du ved. Ja, men så sender vi den bare dertil. Vi plejer normalt at sende det i sådan en papkasse med... Så hver medarbejder spærmer lige ned i den, for lige at give den et ekstra pift af... Ja, men det er jo også dejligt, og sådan lidt forskellige saltesmag, og det er jo dejligt. Så det er jo lidt dejligt. Sådan kunne det... Så kunne jeg... Det vil jeg glæde mig til at få, ja. Ja, men det er fint. Jeg er da glad for, at vi kunne løse dit lille... glideproblem der. Det er da altid godt at løse problemer for folk sådan på den måde der med cremer og med mange moderne ting der i dag. Jamen det vil jeg også glæde mig til, at du kommer, så hvis nu du skulle komme personligt, kunne det så være, at jeg kunne lige bruge den creme og hælde den over min hånd, og så lige skubbe den op i din tarme, og så lige rulle den rundt deroppe, bare for sjov sådan lige at prøve. Ja, men jeg vil da med glæde være forsøgskanin for lige at prøve at se, om det glider ordentligt der. Jeg kan godt lide, at sådan komme ud til sådan nogle kunder der, sådan rigtig svedige, saftige midaldrende mand der, og så lige tage hånden op i, jamen det vil jeg glæde mig til, du. Ja, men så siger jeg tak herfra, og håber, at du vil nyde af min bæskubberteknik. Så, men vi ses så en anden dag. Ja, men vi ses, så bliver det nok en gang på onsdag eller sådan noget. Ja, hej du. Ja, men så vil jeg jo glæde mig til på onsdag, så det siger vi bare. Hej.